Jeg hedder Martin Malte Borg, og jeg er civilingeniør i bioteknologi, uddannet fra DTU. Og jeg har været med til at starte Biologigaragen, som er et open space, eller kan man sige et åbent rum, for borgerforskning eller citizen science. Her er nogle billeder nede fra Labitat, som er et Fab Lab eller et hackerspace, hvor kan man sige, de laver elektronik og software, og vi arbejder med kan man sige, nem tilgængelighed og forsøger at udbrede bioteknologi. Vi har en hjemmebygget centrifuge og hjemmebygget inkubator, som jeg har også en hjemmebygget inkubator med her. Og lidt forskelligt aflagt laboratorieudstyr nede i den her kælder. Hvad er en inkubator? En inkubator, det er et klimakammer eller en sådan kontrolleret... Et modnekammer. Modnekammer. Ikke som at sige. Det er ikke et klima, i hvert fald kontrolleret temperatur, så du kan dyrke mikroorganismer. Alger eller bakterier eller gær eller hvad man dyrker og har lyst til at synes er sjovt. Lige hurtigt introduktion til, hvad det er hvorfor vi har startet Biologirejsen. Formålet er sådan set at udbrede og afmystificere anvendt mikrobiologi og biologi generelt, og prøve at få det ud blandt folk. Og sådan noget simpel mikrobiologi som yoghurt og rugbrød er klassiske gode eksempler, som kan man sige ikke er fjern for folk, men vi gerne vil prøve at sætte fokus på og ligesom sige, at det er ikke noget problem. Der er en tendens til, at det er universiteter og store virksomheder, som ligesom kommer med den her viden og prøver at gøre det meget kørt op på et højt plan om stor videnskab, og der er altid folk, der står i kitler og fortæller om det, men det er jo sådan noget, man altid har lavet hjemme på køkkenbordet. Måden vi gerne vil udbrede den her viden på, det er gennem meget den samme filosofi, som vi har hørt om flere gange i dag, sådan open source, open science, vidensdeling. Al viden skal være tilgængelig. Vi deler vores viden, de projekter vi har på en wiki, så alle kan følge med over skuldrene på vores forsøg, man kan komme med gode råd, og den ideologi vil vi gerne prøve at bringe ud. Hvorfor står jeg så her som egentlig færdiguddannet og forsker? Det er egentlig, at i min oplevelse af universitetsmiljøet er der utrolig stor fokus på publikationer, bevillinger, samarbejde med industrien og IP-rettigheder, som nogle gange overskygger kreativiteten og samarbejdet. Jeg har oplevet nogle gange, at PhD'er i de samme grupper faktisk bliver lidt påbudt ikke at fortælle om deres forskning, og ikke rigtig må komme til konferencer og fortælle om deres forskning. Samtidig er der specielt med den nye universitetsreform blevet indført utrolig store universitetsblokke og systemer, som er meget styret opfra og ned. Og det kan så også være i de enkelte forskningsgrupper. Jeg vil ikke gå yderligere i detaljer med det, men jeg hørte her i P1 for nylig en filosof, Peter Kemp, udtale, at han brugte begrebet senil ulydighed. Og det synes jeg var utrolig fangende, fordi sådan, hvorfor han overhovedet behøver at skulle opfinde ordet senil ulydighed. Det fortæller bare noget om, hvor topstyret en eller anden institution, undervisningsinstitutioner, universiteter er blevet, at han føler, at han som emeritus godt kan opfinde senil ulydighed, når de unge forskere ikke rigtig kan tale op imod systemet. Så det er motivationen. Og så netop undgå det her store institution, men have det sjovt sammen med hinanden om det, man laver, og kunne dele det med hele verden, i stedet for at det er målet, at man skal tjene penge på det selv. Ja, jeg er ved at sterilisere noget udstyr herovre, så jeg vil demonstrere, hvordan man laver yoghurt. Og yoghurt er ikke det store hokus pokus i det at lave yoghurt. Jeg har her kogt noget vand. Man behøver ikke at sterilisere sit udstyr på den her måde. Man kan godt bare koge yoghurten i en gryde, men hvis man får steriliseret alt det udstyr, man bruger, skære, glas osv., så
så kan den holde meget længere, fordi du ikke får introduceret fremmede mikroorganismer. Så det er lidt stof her. Og så sætter jeg gryden ned i vandbad. Og det... Så tager man sin mælk. Skal det være god mælk, eller kan man bruge den billigste? Du kan godt bruge den billigste villige mælk. Bakterierne er ret ligeglade med, om det er økologisk eller ej. Men for dit eget hjerte, så kan du så bestemme. Men ikke skummet. Nej, det skal gerne være noget fedt mælk. Det giver den bedste konsistens i det. Så man varmer mælken op til ca. 80 grader i et minuts tid for at pasteurisere den. For at få slået fremmede mikroorganismer ihjel, samt at homogenisere konsistensen af yoghurten. Når den så har været oppe at være 80 grader i et minut, så tager man sin yoghurt fra sidste eller forrige uge, som ligger hernede. Og den er lidt for gammel. Nej, den er ikke for gammel. Den er fin. Okay. Den lavede jeg for en uge siden, inden jeg skulle herhen. Og så nu antager vi, at den her har været 80 grader. Du har snydt hjemmefra. Jeg har snydt hjemmefra. Og så tager man sin yoghurt af. Og det vigtige her er egentlig, at man lader den køle ned under 40 grader. For ikke, at når man tilsætter sin yoghurtkultur, så dræber man det yoghurt, man hælder ned. Det her, det er tredje generation af min egen yoghurt. Og man kan godt bruge hvilken som helst yoghurt, man har lyst til. Der er ikke nogen krav til, hvad det er for nogle bakterier, eller mælkesyrebakterier, man tilsætter sin yoghurt. Hvad mener du med tredje generation? Det er, at nu bruger jeg min egen, så jeg behøver ikke at gå ud og købe en ny for at lave mere. Så jeg tager hver gang lidt fra til at lave den næste portion. Okay. Men man kan principielt godt købe en yoghurt, og så bruge lidt af den. Okay. Som en tommelfingerregel, så tilsæt cirka 1 dl per liter. Og så fordeler man yoghurten. Den er vale. Hvad så? Den er det vale. Ja, jeg har ikke hældt vandet fra. Afhængig af, altså sådan ville yoghurten jo også se ud, hvis den ikke var filtreret, den du køber i butikkerne. Så man kan hælde vandet fra, eller man kan røre vandet op igen i den, eller du kan dræne yoghurten. Afhængig af, hvad konsistens du vil have. Hvis du skal bruge den til tzatziki af den her helt tykke græske kvalitet, så lad den stå i et klæde eller et kaffefilter, så den bliver helt tyk. Og når man har gjort det, så tager man sit 100 grader varme glas, eller som er blevet kølet af, men som er blevet steriliseret. Og så skulle man måske bruge kviskeris. Og så lader man det stå natten over ved cirka 40 grader. Og til det formål har jeg lavet den her flamingokasse, hvor der er vand i bunden, og så er der en akvarie-termostat. Den giver ikke helt 40 grader, den giver 35, men det er fint til formål. Og så stiller jeg den her ned i natten over 7-9 timer. Jeg kan godt lide, at min yoghurt er mere sur, så den jeg har med her, den har stået i cirka 15 timer. Så kan I få lov at smage den efterfølgende, når vi også serverer isen. Så jo længere den står, jo mere sur. Ja, jo længere den står, jo mere sur bliver den. Jo længere tid får mælkesyrebakterierne mulighed for at lave laktosen om til mælkesyre. Og så stopper bakterierne, når du så... Ja, så tager man den og sætter den i køleskab, og så når det kommer ned på de 5 grader, så stopper fermenteringsprocessen. Eller den går meget, meget langsommere. Den vil stadigvæk forsyre lidt i køleskab, men det går ikke lige så hurtigt.
hvis du nu ikke sætter den der varmer ned i, men bare lukker den ved 40 grader, og så lader det stå, så bliver det selvfølgelig koldere og koldere i det der natten. Går det så godt alligevel? Det gør det. Det tricky er, at kan man sige, du tilføjer en vis mængde bakterier. Så hvis du ikke får steriliseret dit udstyr nok, så har du en større mængde fremmede bakterier. Og de konkurrerer med de andre, og kan man sige, det bedste er at have de optimale betingelser for de bakterier, du gerne vil have. Så jo mere fejltemperatur der er, jo bedre betingelser er det for de bakterier, som ikke giver den gode smag. Så det er den eneste mente der. Men hvis du egentlig har det 100% rene forhold, når du laver det, så vil det bare gå længere tid, indtil du får den syrende. Ja. Så man skal ikke være bange for de der bakterier der. Nej, man skal ikke være bange for bakterier. Bestemt ikke. Det var... Men er det ikke sådan, at man kan regne med, at det er et mælkeprodukt her, hvis ikke det smager af helvede, så kan man bare spise det? Jo, medmindre der ikke er mug på, så vil jeg holde mig fra det. Altså, yoghurt kan sagtens stå i utrolig lang tid ved stuetemperatur. Jeg har været på lejreture og camperture, hvor jeg har haft en yoghurt stående i 2 uger, bare og så spise den. Det er fint, den holder sig på en lav pH, så der er ikke andre bakterier, der lever i den. Den bliver mere og mere sur og mere og mere tyk, men det vender man sig til. Der er ikke sådan nogen risiko for, at det udvikler sig til noget botulisme-agtigt. Undskyld? Hvad er det for noget? Nej, man får ikke pølse. Er det ikke sådan noget konserve, så sådan noget, der er syltet, sådan noget, så kan der udvikle sig sådan nogle botulisme-bakterier? Jo, altså det man skal være opmærksom på, det er dels muggen, og så er det, hvis den fjerner sig fra at være sur lugt, til at begynde at have sprittet lugt eller rådden lugt. Så har du fejlforrørelse. Hvis du har hele tiden den her syrlige lugt, så er det ikke noget problem. Så det er bare sådan, hvis du begynder at kunne fornemme rådden eller alkohollugt, så har du en fejlfermentering, og du begynder at have fremmed organisme. Og det er nok fermenteret for længe. Men det kan stå uden problem 2 gange. Afhængig af, hvor syrende ordentlige betingelser det er lavet under, og hvor syrende det har været til starten. Det var yoghurten. Hurtigt lidt om rugbrød. Jeg har lavet i mikrobiologiens udbredelses sags gode tjeneste 3 surdej, som bliver givet ud til demoteket. Og i den forbindelse har vi også lavet en lille folder, hvor man kan læse om de opskrifter, som er blevet brugt her, og læse en lille introduktion om yoghurt, rugbrød, surdej, og så gør det selv biomiljøet. Og mere tror jeg ikke, jeg vil sige om det. Så vil jeg lad os tage fokus på yoghurten nu, når vi ikke har så meget tid.